Hej Karina. Hej. Du har lige været på scenen og har fortalt om hvad? Jeg har fortalt om netværk til at skabe sig en rigtig god forretningssucces. Det er alfa og omega at kende en masse mennesker, som man måske ikke rigtig ved, hvad man egentlig skal bruge til, men de er en brik i puslespillet. Netværk og en succes er helt klart, at man tør at tage sit kortspil i gang med alle de her mennesker, som man møder på sin vej. I stedet for at se, om man kan bruge den person, man møder, så se dem bare som et menneske og som den relation, du gerne vil åbne op for. Så det er helt klart bevidst networking, jeg taler om, og at ture og tage fat i sit netværk, både at give og tage hele tiden. Så princippet i pay it forward, jo mere du giver, jo mere får du igen. Så det er noget med også at bruge sit hjælpergen på den gode måde. Altså ikke sådan, at nu offrer en hel masse, men mere, at det giver nogle fordele for dig, det giver nogle fordele for mig måske på et eller andet tidspunkt. Så gør det sådan. Helt sikkert, og det der også er vigtigt, det er at huske på, at det er ikke dem, man møder, der er vigtigst for en. Det er dem, de kender. Så det er klart, at man er nødt til også at vise sit netværk. Hvem er man egentlig? Og den udfordring, jeg ser også rigtig mange iværksættere, det er, at de holder så meget på deres hemmelighed, fordi de er bange for at blive kopieret. I stedet for at se, at vi alle sammen er unikke, og det, som vi står for, og det, som vi bidrager med i den virksomhed, vi har, jamen, det skal spredes, fordi ellers kan vi ikke få de ambassadører, som er i vores netværk, som rent faktisk gør det, som jeg også fortalte på mit foredrag, det er, at jeg elsker, at folk taler bag ryggen på mig. Det betyder, at de anbefaler mig, hvor jeg møder rigtig mange, der er vildt bange for at få talt bag om ryggen, fordi, åh nej, så er det noget negativt, men det er faktisk positivt, og det er, at bevidst networking også er ambassadører, markedsføring, branding, synlighed. Det er alle sådan nogle ting, som vi ikke tænker over, som er forskellen på at sige netværk og networking. Hvor netværk, det er alle de relationer, alle de mennesker, vi lærer at kende. Og networking, det er alt det, vi gør og inddrager vores netværk i. Så det er meget vigtigt, at folk ikke bliver bange for det her ord netværk, og nu er vi blevet iværksætter, så nu skal vi netværke. Altså, vi bliver virkelig bange, ikke? Ja. Så vi skal bare se det som noget positivt, og se det som den her sjove voksenlegeplads, der er, og begive sig rundt i. Og gå ud og få nogle kontakter. Jamen også bare, altså selvfølgelig, så kan man lave målrettet networking, og man kan lave generelt networking. Ja. Og det er jo det der med at bare være interesseret og nysgerrig på andre mennesker, fordi det kan godt være, at du går rundt her på messen, og så tænker du, ej, det var da en sej en, jeg lige fik talt med der. Men det kan også være, at den person går hjem og tænker, ej, de burde jo lige blive connected. Og det er der, vi over i noget, der hedder netweaving, det er at anbefale at connecte hinanden. Og det er en stor videnskab, og så alligevel så er det så lige til, at folk bliver så bange for det. Ikke? Men vi gør det jo hele tiden. Vi anbefaler jo hele tiden også en rejse, eller et produkt, eller et eller andet. Det er jo indirekte markedsføring hele vejen igennem. Så jeg prøver at gøre det så synligt som overhovedet muligt, at vi ikke må være bange for at benytte vores netværk. Ja, godt. Og nu har du været i gang en del år efterhånden, ser du. Ja. Hvis du så skulle give et godt råd i forhold til netværket, hvad skulle det så være? Åbenhed. Det er virkelig at ture at være sig selv, og det er også det, jeg har skrevet om i den sidste bog, jeg er udkommet med her den 7.9.13. Det er at ture at være sig selv og tro på, at det, man står for, det er også noget, som andre godt kan lide. Fordi det, jeg har observeret igennem mange år, og specielt de sidste 2 år, hvor jeg har været foredragsholder, det er, at folk tør ikke at være sig selv, så de går rundt og lever et liv, hvor det er, at de hele tiden tænker over, hvordan vil andre have, jeg er. Og det er jo generelt også rigtig meget inden for iværksætterbranchen, specielt når man er inde i det første år, hvor man er sådan både nervøs på at skulle være iværksætter og alt det, man skal lave, fordi man arbejder sindssygt meget på en ting, og vi er så passionerede, og det er jo det, der er det fede ved at være iværksætter, det er, at vi lever et liv som passionerede mennesker, og derfor så er vi så ømtålige over for, hvad andre de vil sige. Så hvis nu er der en eller anden, der siger, ah, den der idé, det synes jeg er vildt dårligt, så tager vi det enormt personligt, fordi vi er vores brand, vi er vores passion, og det er det, vi skal ud over. Vi skal tage det som en sparring i stedet for at også tage det ned som noget positivt og sige, okay, du synes, det her er en udfordring, eller hvad det måtte være, så hele tiden vende om til det bevidste networking, og så ikke se de negative ting, men at tage rutsjeturen i den her rollercoaster, som jeg også havde med på foredraget, og så komme ud og inddrage netværket. Så når du siger åben, så siger du også ture. Ja, ture gør noget, som jeg ved ikke helt, hvor det fører hen, ja. Men jeg går bare den vej, og så ser vi, hvad der sker. Og det er jo præcis det samme, der også er sket med min egen karriere, fordi jeg havde ikke set den komme, at jeg skulle være foredragsholder. Jeg har været i reklamebranchen siden 96, og i 2010 i slutningen, der får jeg en mail fra en i mit netværk, der træner foredragsholdere. Og jeg er så heldig, at i dag deler jeg rent faktisk scenen med hende, og hun går på i eftermiddag.
Og det er jo fantastisk, at en mail der, hvor jeg underviste i de grafiske programmer, tænker, okay, foredragsundervisningen, så kan det være, der er nogle teknikker til rent faktisk at blive bedre til at undervise. Og så stiller hun mig så spørgsmålet, hvad skal du bruge det til? Og jeg er sådan, jeg skal jo ikke bruge det til noget. Mm. Og så anden gang siger hun det igen, og så siger, ved du hvad, jeg skriver en bog om det, og så skriver jeg til iværksættermessen, om de vil have mig på scenen. Og der var jeg så heldig i 2011 rent faktisk at få lov at gå på scenen første gang. Så jeg har lige haft 2 års jubilæum, og sådan. Og det var fantastisk. Jeg var ude og holde et andet foredrag, hvor jeg fortalte, at det rent faktisk var 2 år der. Ikke? Ja. Så alt kan lade sig gøre, hvis man tør netværk. På 1,5 år havde jeg talt for over 30.000 mennesker. Så det gør jo også det der med, at man tror på det selv. Og det er rigtig vigtigt. Det er et nyt koncept, som hedder hverdagssucces, når idé, tro og mod bliver til handling. Og det er det, jeg rigtig gerne vil have iværksætterne til at komme endnu mere ud. Og jeg ved jo godt, vi er så passionerede, så vi tør rent faktisk godt. Men alligevel skal vi nogle gange lige have nogle skub til, at vi er så gode nok. Ikke? Mm. Så ideen til noget, det har vi rigtig meget alle sammen. Ja. Så har vi troen, der begynder vi at miste nogle procent, og så når vi kommer ned til modet, der skal vi altså lige tænke over det. Og det sjove er rent faktisk, at for 2 år siden, da jeg udkom med min bog om networking, der gik jeg rundt her på messen, og der var nogen, der sagde, jamen jeg har også sådan en liggende i skuffen, og selv samme mennesker har den stadig liggende i skuffen. Så vi skal altså ud i idé, tro og mod til at komme over til handlingen, for rent faktisk at opnå at komme ud i verden med det. Hvis ikke vi selv tror på det, så tror vores netværk heller ikke på det. Og hvis du så kort skulle fortælle, hvorfor du er blevet selvstændig, ja, som du har valgt på et eller andet tidspunkt efter det med reklamebranchen, hvorfor så? Jamen det er helt klart det der med at få lov til at rent faktisk at sige nej til nogle opgaver, jeg ikke har lyst til at lave. Det er virkelig grænseoverskridende at sige nej til at tjene penge, men jeg har det sådan lidt, at når man er så passioneret som jeg er, og som du er, og som mange iværksættere er, så er det bare det der med at få lov til at bestemme over, hvad er det egentlig, man vil have i sin butik. Så hvis der er noget, man ikke vil tiltrække, så skal man ikke markedsføre det. Og hvis der er noget, vi rigtig gerne vil tiltrække, så skal vi også huske at ligesom vise det frem. Ikke? Og jeg har også et citat i bogen, hvor der står, at hvis ikke vi har 123% fokus på det, så kan det ikke lade sig gøre. Altså, vi er nødt til virkelig at gå ud af vores egen skal, og så sige, det vi gerne vil have, og det vi gerne vil gøre, det er det. Og det er det, jeg brænder for, det er bare at gøre det. Så jeg kan kun anbefale, at man gør det. Du skal jo lige vise bogen der, så vi lige får den med. Så det her, det er networking-bogen, der kom i 2011, og det her, det er bogen om at ture være sig selv, som kom forleden dag. Fantastisk. Ja, tak for det. Jamen selv tak. Tak fordi jeg måtte komme. Selvfølgelig.